Peter, en 3-0 sejr, hvor du kommer ind og spiller en hovedrolle efter sådan den første halvleg, hvor vi jo dominerede totalt, men ikke fik scoret. Hvad var så den opgave, du fik af Freja og trænerteamet? Han sagde bare, at jeg skulle komme ind og lave en forskel i det offensive, fordi vi havde fået løbet dem træt i første halvleg, og så blev det også, så kom det også til mand i undertal. Så han sagde til mig, at jeg skulle komme ind og spille mit spil deroppe, især i feltet, komme med afslutninger og være afgørende. Og så heldigvis så blev jeg det. Mit mål var sidst, og det, jeg er bare glad for at hjælpe holdet med at få en sejr hjem i dag. Det her kampbillede, I havde formentlig talt om, at I ville være bedre på kuglen, meget på kuglen. Hvad for en kamp var det i det hele taget at komme ind i? Jo, vi vidste ikke, men vi troede, de kom her til at stå lavt. Og det er altid svært at spille mod et hold, der står lavt. Især når man skal skabe en hel kamp, altså i 90 minutter, så kan det være, at man kommer til at stå stille meget. Men jeg tror, vi formår at løbe meget omkring feltet og lave ravage helt derop, og det hjælper så i anden halvleg, hvor vi kommer til flere chancer. Og jeg tror, at nogen sagde, at vi havde 37 afslutninger på mål i dag, og det er fremragende. Det har vi måske manglet de sidste par kampe, afslutninger, og være kyniske for målet. Og det tror jeg, at vi får lavet om på i dag, og det er jeg bare glad for. Især også, vi får heller ikke lukket nogen chancer imod os, så vi er glade for kampen i dag og stolte over præstationen. Især for at give fansen en sidste sejr her i det 100-års jubilæum, som klubben har i år, så vi er glade. Når man har der så en kamp her efter sæsonen, vi ligger, hvor vi havde håbet. Du har også fået en del spilletid. Hvordan har det været at være med omkring Lyngby Boldklub? Det har været fantastisk. Kom til en ny klub for første gang i min karriere. Og jeg kom til en fantastisk klub, må jeg sige. Personligt har de sat rigtig godt imod mig. På banen og også uden for banen. Staben, alt omkring holdet, oppe i kontoret. Så jeg er sindssygt glad, spændt til at komme til træning hver dag, spændt til at spille kamp hver weekend. Så jeg er bare glad, men forhåbentlig får jeg også bidraget til mere, fordi jeg tror ikke, vi skal stoppe her. Jeg tror, vi skal gå hele vejen i år, men selvfølgelig så tager vi en kamp ad gangen, og så forhåbentlig når vi til det mål, som vi har sat os før sæsonen startede. Tak.